har vi kørt i snart 3 timer. 2,5 timer, 3 timer har vi kørt. Og nu skal vi have lavet mit visa. Det her skal være et lille program til at hjælpe folk til, hvordan de får deres visa. Og Joy, hun vil helt sikkert gerne hjælpe os. Herover der har vi Thailand. Et dejligt sted. Et underligt sted. Og her der har vi så Laos. Som også er et dejligt sted. 2 dejlige steder. Jeg vil lige at sige før, at vi har taget bussen fra Sanakam og ind til hovedstaden Vientiane. Og nu skal vi på et marked, og fra et marked skal vi så videre derfra. Men alle de ting og sager skal jeg selvfølgelig nok filme til os, så I så kan se, hvor vi er henne, hvad vi laver og så videre. Nu sidder vi i shuttlebussen her og på vej til Border. Så er vi stort set kommet igennem fra Vientiane og ud her. Og nu skal vi videre med bussen. Det er den bus, der er herovre til Thailand. Og så tager vi det derfra og ser, hvordan det går. Ja, det kan være den, der kommer der. Det ved jeg jo ikke. Men vi får se, hvad der sker. Så er det derfra. Så sidder vi i bussen. Det er sådan en stor bus, det her. Og grænsen er som sagt herinde. Og nu kører vi. Nu kører vi til Thailand. Og så skal vi i banken og hente en masse ting og sager, skal vi. Så er det for alle luder og lommetyve, der er derinde. Stort casino. Hey, Joey. Så er vi i Nong Khaen, og det er grænsen, landsbyen, det her. Grænsen her. Og herinde er vi i 7-Eleven, et dejligt sted.
fantastisk sted at handle, når man ikke rigtig har noget. Og vi har jo ikke en skid i Sandakan, for at sige det meget, meget nyt, udover chicken wings. De er også gode, men så gode er de heller ikke mere, så nu vil jeg sådan set godt hjem af. Og det vil jeg godt i starten af september, så nu får vi lige at se, hvad nu vil det. Men so far so good. Så er vi med bussen igen, den modsatte vej. Det vil sige, at vi er fra Thailand til Laos igen. Så der er bussen, mand. Det er lige så meget kasse overhovedet. Der er nogle steder, jeg ikke må flyve overhovedet. Så er jeg derfra. Men nu fik vi til her, så får vi se, hvad der så sker. Nu kører vi over broen igen her. Nu kører vi så den modsatte vej. Og sidste gang der havde vi Lao, og nu har vi Thailand først selvfølgelig. Nu kører vi på den modsatte side der. Nu kan se, der er flag derhenne. Derhenne der er flagene. Der kommer Lao her. Kommer der. Så er der nogle forlanger, der render her og spiller tørs ud. Tænker jeg. Nej, det var en så engang. Det her er et totalt forbudt område at fotografere i og lave noget som helst fri overhovedet. Men der er dejligt på vej til Sandakan.